Denne her træning styrker omkring dine ballemuskler, omkring dine hofter. Så vi starter liggende på ryggen. Starter med at have afstand mellem dine fødder, dine knæ, og lige finder neutral ryg af armene ned langs siden. Herfra trækker du vejret ind, og på udånding ruller du op en hvirvel ad gangen hele vejen op, så dine hofter kommer op, og du spænder i dine ballemuskler. Vi starter med muskler omkring ballerne her, så du sænker den ene hofte en lille smule ned ved at give slip her om bagpå. Så spænder du ballen for at skubbe din hofte på plads igen. Og så skifter vi til den anden side, så sænker hoften en lille smule ned. Og skubber hoften op igen. Så lidt ned med hoften, den anden bliver oppe. Og så skubber jeg her for ballen min hofte op på plads igen. Så sænker en lille smule ned. Og skub hoften op igen. Sænk den ene hofte lidt ned. Og skub hoften op på plads igen. Skifter hele tiden sænke, holder den anden ballerhofte på plads. Og skubber hoften op igen. Sænke lidt ned. Og pust ud op. Sænke lidt ned. Og skub ballen hoften op på plads igen. Sænke lidt ned. Og skub op igen. Sænke hoften lidt ned. Og løft op. 2 mere til hver side. Sænke hoften ned. Og skub med ballemusklen. Igen. Udånding op. 1 mere til hver side. Den anden side. Trækker vejret ind. Og så ruller du hele vejen ned igen. En hvirvel ad gangen tilbage til neutral. Næste øvelse. Igen armene lader du bare blive ned langs siden. Trækker vejret ind. Og på din udånding løfter du dine hofter op mod loftet ved at spænde dine ballemuskler. Og du holder bare neutral ryg og sørger for at dine ribben bliver ned omkring maven. Herfra fører du dine knæ ud til siden. Samler dem igen. Og lidt ned. Bare lige sådan at din bagdel toucher underlaget. Så løfter du op igen. Fører din knæ ud til siden, mens du holder dine hofter løftet. Samler og sænker lidt ned. Så løft op. Knæene ud til siden. Hold hofterne løftet. Samle benene igen. Og langsomt ned. Du kan godt have en lille afstand mellem fødderne her. Du kan også have fødderne helt samlet. Op. Ud til siden. Samle benene. Og langsomt ned. Uden at slappe af. Bare lige mærk gulvet. Op igen. Og ud til siden med benene. Hold hofterne op. Samle igen. Og ned. Løft. Knæene ud til siden. Samle. Og ned igen. Løft op igen. Spænd ballerne. Hold hofterne op. Knæene ud til siden. Samle. Og ned igen. Op. Ud til siden med knæene. Samle. Og ned igen. Stærk mave samtidig og bækkenbund op. Ud til siden. Samle. Og du lader bare dine fødder automatisk følge med ud, når du åbner hoften op. Så du kommer lidt på ydersiden af dine fødder. Og ned igen. Løft op. Knæene ud til siden. Samle. Og ned igen. Op. Ud til siden. Samle. Og næste gang bliver vi lige deroppe. Op med hoften. Åbne op. Og samle. Åbne op. Hold hoften højt. Så hele tiden fat i dine ballemuskler. Sænke og løft. Sænke og løft. Sænke og 4 mere. 1. 2. 3. 4. Samle benene og sænk hele vejen ned i underlaget. Det næste øvelse, der bliver du liggende her. Samme udgangsstilling.
Pas på, at din fødder ikke er for langt væk fra din bagdel her. Stadigvæk neutral ryg. Armene ned langs siden, skuldrene ned på plads. Herfra strækker jeg lige et ben ud. Trækker vejret ind. Pust ud, løfter. Spænder bagdelen, sørg for, at min hofter kommer op i samme højde. Og så sænker jeg ned igen. Så løft op, pres fodsålen i underlaget. Skub op med din bagdel og ned igen. Så foden i underlaget. Løft fra bagdelen. Og ned igen. Og vi løfter op på udånding. Og langsomt ned igen. Og løft op. Og langsomt ned igen. Og du må gerne sænke benet hver gang, men du må også have det løftet hele vejen igennem. Løft op. Sørg for, at dine hofter kommer op i samme højde. Og ned igen. Udånding, løft op. Og ned igen. Løft op igen. Stærk core. Og ned igen. Og løft op. Og ned igen. Pres fodsålen i underlaget. Spænd ballen og skub hoften op. Og ned igen. Udånding, løft op. Og ned igen. 2 mere på samme side. Indånding. Og løft op. Langsomt ned igen. Sidste gang. Løft op. Og langsomt ned. Bøj det strakte ben. Og stræk det bøjede ben. Tjek lige din talje, din hoftestilling, inden du går i gang, så du ligger neutral. Skuldrene er nede stadig. Armene ned langs siden. Så herfra igen det samme. Hold benet nede, eller lad det være løftet hele tiden, det strakte ben. Træk vejret ind. Og udånding, løft op. Og langsomt ned igen. Løft op på udånding. Skub hoften op. Fodsålen ned i underlaget. Og ned igen. Udånding, løft. Og langsomt ned igen. Udånding, løft. Og langsomt ned igen. Og løft op. Og ned. Så husk, de der hofter skal op i samme højde. Løft. Og ned igen. Løft op. Og langsomt ned igen. Skub fodsålen i og løft op. Spænd ballen. Og langsomt ned igen. Udånding, løft op. Langsomt ned igen. Igen, løft op. Og ned igen. Husk at spænde din core, spænd din bækkenbund. Løft. Og ned igen. 2 mere. Løft op. Og langsomt ned igen. En sidste gang, løft op. Og langsomt ned igen. Og lige bøj begge dine ben. Næste øvelse skal vi lægge om på vores underarm og stå. Så du sætter din underarm ned i underlaget. Du kan bare have, ligesom mig, sådan hænderne knyttet her. Du må også gerne bare have dine håndflader ned i underlaget. Albuerne lidt ud til din side. Gå lidt tilbage med dine knæ. Sørg for, at din ryg er neutral, og dit hoved følger ryggen. Kigger ned mod dine hænder. Herfra strækker du dit ene ben bagud. Så laver vi leg circles. Så det er vigtigt, at du holder din ryg i neutral, og du ikke falder med din hofte over til siden. Herfra løfter jeg benet op, fører det ud til siden,
og tilbage til center igen, hvor jeg startede. Så løft benet op fra ballen, ud til siden, og tilbage igen. Løft op, ud til siden, stille og roligt og kontrolleret. Løft, ud til siden, og tilbage igen. Løft op, spænd ballen og mave, ud til siden, og tilbage igen. Op. 5 mere. Løft. 4 mere. 3 mere. 2 mere. Godt op med benet. 1 mere. Og så nu modsatte vej. Ud til siden og op. Og ned. Ud til siden og op. Og langsomt ned. Igen, husk at presse albuerne i underlaget. Så stærke skuldre og arme. Ud til siden og op. Og ned. 5 mere. 4. 3. 2. Sidste. Bøj knæet og lige træk knæene kort ind, og vi tager lige en kort shell stretch, inden vi tager den anden side. Kommer frem på underarmen igen, knæene lidt tilbage igen. Strækker det andet ben ud, tjekker din ryg, din hofter er det rigtige sted. Og tag circles. Så løft benet op, ud til siden, ned og tilbage til start. Igen løft op, ud til siden og tilbage til start. Og løft op, brug ballemusklen, hofterne. Op. Pas på det ben, der er båret, at du ikke falder ud med hoften. Højt op med benet. Ud til siden. Tilbage igen. Op. Op. Igen. Stille og roligt, kontrollerede bevægelser. 4 mere. 3. 2. Sidste. Og næste gang modsatte vej. Ud til siden, op mod loftet og ned igen. Ud til siden, spænd i core. Hold dine arme skulderstærke. Ud til siden, op og ned igen. Ud til siden, op og ned. Igen. Arbejde med baller og hofter. Igen. Ud til siden og op. Fat i bagdelen. Fem mere. 4. 3. 2. Og den sidste.
Og sæt knæet ned, lige skub knæene ind under maven, og lige kort stræk tilbage. Og rulle op til siden igen. Så skal vi lige om på siden. Du kan også lægge hele vejen ned, hvis det er bedre for dig. Men ellers så kan du lægge, ligesom mig, hånden under dit hoved. Læg hånden op på din hofte. Løft dit ben op. Herfra sænker jeg knæet ned mod underlaget. Herfra strækker jeg benet ud. Tilbage igen. Så løfter jeg benet op. Strækker op. Bøjer. Og så forfra igen. Dypper knæet ned. Holder ind ad rotationen. Strækker mit ben ud. Tilbage igen. Vipper op. Strækker benet ud. Sænke. Og så kører vi. Knæet ned og stræk ud. Knæet op og stræk ud. Knæet ned og stræk ud. Knæet op og stræk ud. Knæet ned, stræk ud. Knæet op, stræk ud. Sænke, stræk ud. Og løfte, stræk ud. Sænke, stræk. Løfte og stræk. Godt ned med knæet. Stræk ud. Hold spænding i din core, så hoften her bliver på samme sted hele tiden. Ned. Stræk ud. Løft. Stræk ud. Sænke. Stræk. Løfte. Stræk. Igen ned. Stræk ud. Løft fra ballen og stræk ud. Sænke. Hæng i bagdelen her. Løft og stræk ud. Igen ned. Sidste gang. Sænke, hold spændingen i ballen. Løft og stræk ud. Sænk ben hele vejen ned. Og vi skal om på den anden side. Læg dig her, eller læg dig hele vejen ned i underlaget med dit hoved. Løft øverste ben op. Sørg for, at din hofte er her på samme sted. Sænker knæet ned. Holder i noget rotation. Strækker mit ben ud. Bøjer, løfter fra ballen og strækker ud. Sænke og stræk. Uden hoften falder forover. Løft op og stræk ud. Sænke. Stræk. Løft og stræk. Det gør ikke noget, at det knæer brager lidt en gang imellem inde i hoften. Op. Og sænke. Hold ind i rotation og stræk ud. Løft op for ballen og stræk ud. Sænk igen. Stræk. Løft. Stræk. Sænke og stræk. Løft og stræk. Hold core på plads, så din krop bliver akkurat samme sted. Så det er kun dine hofter, ballemuskler, der arbejder. Op og stræk. Sænke, stræk. Løft og stræk. Sænke, hold fast på ballen her. Op og stræk. Sænke og løft og stræk. Knæ ned, foden op. Hold styrken, stræk. Løft og stræk ud. Sænk igen. Stræk ud. Bøj og løft med bagdelen op. Stræk ud. Sænke. Og løft. Sænke.
Og løfte. Igen. Sænke. Og løft op. Et par stykker mere. Sænke. Og løft. Og sidste gang. Og løft. Og samle begge ben. Næste øvelse, der skal om at ligge på maven. Sæt hænderne lidt foran kroppen. Så laver sådan en lille hjerte med din tommelfinger og din pegefinger. Så du er sådan let løftet med overkroppen. Bliver det for meget undervejs, så kan du lægge overkroppen hele vejen ned igen. Benene i den første øvelse her, de er udadroteret og lidt fra hinanden. Så lidt op med overkroppen, så vi arbejder lidt med øvre ryg her samtidig. Husk at lægge dig ned her, så hvis du kan mærke, det spænder for meget. Godt. Trækker vejret ind herfra. Løfter mine ben op, bøjer benene og sætter hælene ind imod hinanden, løfter knæene. Strækker benene ud og sænker dem langsomt ned igen. Så løft benene op. Hold knæene løftet og bøj benene og sæt hælene mod hinanden. Pres hælene mod hinanden. Stræk benene ud og sænk benene langsomt ned igen. Lille spænding i maven. Løft benene op. Bøj benene, hælene ind mod hinanden. Hold knæene løftet, stræk benene ud. Og langsomt ned igen. Løft benene op for ballerne. Bøj benene, sæt hælene sammen, kom højere op. Stræk benene ud og langsomt ned igen. Løft op igen. Bøj benene. Stræk dem ud og langsomt ned igen. Løft benene op for bagdelen. Hold knæene løftet, bøj benene, pres hælene mod hinanden. Stræk benene ud og langsomt hele vejen ned igen. Løft benene op. Bøj benene endnu mere baller. Stræk benene ud og sænk dem langsomt ned igen. Benene løftes op. Bøj benene. Stræk dem ud og sænk langsomt ned igen. Løft benene op for bagdelen. Bøj benene og tænk på, knæene skal højere op. Stræk benene ud og sænk dem langsomt ned igen. 5 mere. Løft benene op. Bøj hælene mod hinanden. Stræk benene ud og langsomt ned igen. 4 tilbage. Tre mere. Og 2 mere. Husk at få løftet de knæ op. Maks fat i ballerne. Og en sidste gang. Og hele vejen ned. Og lige lav parallelle ben og læg hovedet på dine hænder, så du lægger lige hænderne oven på hinanden. Så bredde mellem dine ben. Og så bøjer du, så dine fodsåler peger op mod loftet. Herfra skal vi løfte et ben ad gangen op. Det vil sige, at du tænker på at løfte knæet op via din balemuskel. Og vi skifter ben hver gang. Træk vejret ind, fat i maven. Pust ud, løft et ben op. Og sæt knæet ned igen. Og skift side. Og ned igen. Skifter ben hver gang. Og ned igen. Så fodsålen op mod loftet. Spænd ballen. Og ned igen. Løft op. Og langsomt, 't, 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 't,
og sænke. Pres fodsålen op mod loftet og ned igen. Squeeze ballen, spænd op, løft og sænke. Igen, løft op og ned igen. Løfte og ned igen. Løft op, husk at spænde lidt i maven. 2 mere med hvert ben. Løft og ned igen. Løft op og ned igen. En gang mere at sidde. Og den sidste. Sæt knæene i og stræk benene hele vejen ud. Næste øvelse bliver det bare liggende her på måtten, på maven. Men vi kommer lige op i den her diamantform, som vi havde før. Hvis det bliver for meget igen, så sænker du bare overkroppen ned igen. Men et lille løft med overkroppen. Laver et lille omvendt hjerte med tommeler og pegefinger og skuldrene ned på plads. Og så ud og roterer du dine ben. Hold din mave lidt stærkere og hold skuldrene nede. Så løfter du dine ben op fra gulvet helt strakt og ud af roteret. Og så pulser vi med benene ind imod hinanden. Så hælene fra hinanden og samle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Igen. 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og virkelig benene hårdt ind mod hinanden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Hold benene løftet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Igen. 2, 4, 5, 6, 7, 8. 2 sæt mere. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sidste. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Samle benene. Sænk dem hele vejen ned. Og lige læn overkroppen ned igen. Det var denne træning. Så fik dine baller og hoftemuskler lige lidt at arbejde med. Håber du synes det var en god træning og ønsker dig en fortsat dejlig dag.